med Ib og Liv på eventyr. Her ser du Ib og Liv. De sidder i stuen. Ib siger til Liv, at han keder sig. Liv keder sig også. Ib kigger over på reolen og ser en bog. Bogen er stor og tyk. Liv siger, hent den, og Ib henter bogen. Bogen hedder Indiens afkolonisering. Liv kigger glad. Lad os læse den, siger hun. Ib åbner bogen. I bogen er der et billede. På billedet ser Ib og Liv en masse brune mennesker. Liv forklarer Ib, at disse mennesker er det indiske folk, og at de i 1947 var ca. 400 millioner mennesker. På dette tidspunkt var Indien en koloni. Liv fortæller, at Indiens uafhængighed blev afviklet af det britiske imperium. Ib ryster på hovedet. Kan det virkelig passe? Ja, det skete i 1948, Ib, svarer Liv. Liv fortsætter. Indien var sammensat af forskellige etniske og religiøse befolkningsgrupper og havde 100 forskellige sprog. Det vil svare til, at der var 100 forskellige dyresprog på bondegården, Ib. Ib ryster igen på hovedet. Han kan ikke forstå, hvor Liv ved alt dette fra. Liv bladrer videre på næste side, hvor hun ser en trekant. Trekanten viser, hvordan det indiske folk var inddelt i kaster. Der er blandt andet præstekasten, som var de fineste, derefter krigerkasten, så kom kasten bestående af bønder og håndværkere, og til sidst de kasteløse, som var underklassen. Liv sukker. For der er det altså synd for de fattige, tænker hun. Ib tænker, at Liv er meget dygtig til at læse. Hun må være god i skolen. Tænk, hvis alle, både rige og fattige, var lige så gode som hende. Pludselig siger Liv, at det indiske folk havde en højt uddannet elite. Ib tænker, hvad betyder en høj elite? Liv forklarer, at de rige indiske sønner blev præget af den britiske kultur, og at de fik britiske værdier, når de studerede i England. Længere henne i bogen læser Liv et nyt kapitel op. Det hedder Indiens uafhængighedsbevægelse. Det lyder underligt, tænker Ib. I kapitlet står der, at der i 1800-tallet blev dannet forskellige organisationer, der for eksempel omhandlede politik. Efter en stor krig, som de vist nok kaldte Første Verdenskrig, krævede inderne selvstændighed. Liv stopper op. Hun sidder og tænker. Ib kigger over på bogen. Han ser et billede af en meget gammel mand med runde briller og rynker. Liv smiler. Jamen det er jo Gandhi, udbryder hun. Hvem er han? Spørger Ib lidt forlegent. Burde man kende ham? Liv fortæller, at Gandhi var leder af Kongrespartiet og var kendt for sine ikke-voldelige strategier. Han havde vendt den europæiske kultur ryggen og bygget broer mellem det militære Kongresparti og den brede befolkning. Alle de ord, siger Ib. Siger Liv. Hør nu efter. Ib kigger igen på billedet. Han synes, det er en sjov klædedragt, som Gandhi har på. Dragten er en indisk nationaldragt, som inderne brugte i stedet for et jakkesæt. Men hvad var der lige med den krig, spørger Ib. Liv forklarer ham, at krigene var delt op i to, og at de altså hed Første Verdenskrig og 2. verdenskrig. Desuden Ib, så blev Storbritannien hårdt trængt, og de fik pludselig brug for Indiens støtte. Det var dumt af briterne at tvinge Indien til at hjælpe, fordi der blev pludselig krig mellem Indien og Japan, og det var briternes skyld. Kongrespartiet de afbrød derfor samarbejdet med briterne og sluttede sig til Japan. Historien endte med, at briterne lovede Indiens selvstændighed efter krigen. Ib læner sig godt tilbage i stolen. Er hun ikke snart færdig, tænker han. Liv bladrer frem og tilbage i bogen, tager en dyb vejrtrækning og begynder. Ib, nu skal du høre noget om splittelse mellem muslimer og hinduer. Efter 2. verdenskrig var muslimerne bange for at blive undertrykt, og de ønskede at have deres eget område, Pakistan. Men det var Kongrespartiet ikke enige i. Ib nikker og lader som om han forstår det. Livs stemme ændrer sig. Hun bliver helt underlig at høre på. Ib. Det, der skete i 1947, var ikke så godt. Briterne meddelte nemlig i februar, at de ville forlade Indien i august 1948, og derfor blev spændingerne forværret.
Muslimerne flygtede fra det indiske område, og de begyndte at slå hinanden ihjel. I alt flygtede ca. 10 millioner, og omkring 600.000 mennesker blev dræbt. Liv kigger op og ser hen på Ib. Vidste du godt, at Gandhi blev skudt af en hindu-ekstremist, fordi han gerne ville forsone muslimer og hinduer? Er det rigtigt? Spørger Ib. Ja, Ib, det er rigtigt nok, svarer Liv. Det banker på døren. Det er naboens pige, Ranchi. Hun spørger, om de skal lege. Ib og Liv løber sammen ud.